mal gern, Christopher. Hans, de er på en forkert vej. De har set de andre. Fik du nogen? Fik du nogen? Ej, det var fint. Kan du ikke lige tage den der, den er ikke helt død? Jeg kan savtlægge harer og dyr og sådan noget. I må gerne slippe hunden! Ja. Nå, nu vil hente anden i stedet for. Jeg skal jo to. Der ligger en derude og en der, tror jeg. Ja, du godt, kom her! Ja! To! Kom, nu så. Skød du en også? Ja, de skød to herover. Her, kom. Nu så. Ja, det var godt. Kom her. Hunden kommer og tager den, tror jeg. Ja, den gjorde sgu. Kom med den. Ja, den kom med den, Niels. Kom her. Kom her, Hubert. Kom her. Jo, godt, Niels. Pas. Tak. Vil du have den, eller skal jeg bare tage den med ned? Ja. Ja, ja. Ja. Lige to sekunder. Down, don't bring me down. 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 Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't tell me our youth.
han hen? Nej, det var en fasan. Ubert, kom her. Det er ikke godt. Det er krondyr. Der var 4-5 krondyr her på. Ej, der kommer en der. Kommer flere.